Når Jan kommer hjem fra job som postmand, ved han aldrig helt, hvad der venter ham. Han kan godt lide børn, sådan til husbehov. Men til gengæld kan pigerne på ridelejren rigtig godt lide ham, og det viser de ham. Luk lågen. Der så, Lars. Nu ikke for kæk. Nej, tusind tak, lille børn. Ja, ja. Hvad er det, Jan? Det er sådan en her. Nej. Kan du se den? Ja, det kan jeg godt. Nej, den er nuttet. Det kan man se. Ja. Ja, og skulle jeg selv glemme det? En sen nattetime, så... Nå ja. Meget praktisk. Ja, det er bare en fantastisk gave. Ja. Jeg kan godt have gave.